Morgen, så er vi taget til Asbygård i dag for at fiske lidt. Og det er de morgenfriske drenge her, der vi har taget med. Så de kører bare lige rundstykke på morgenstunden af. Og Grønland rundstykker, de er rigtig gode. Og lige en lille rundstykke der, du ser en morgenfrisk mand her. Han er kæft, han ser frisk ud. Han er bare klar, ja. Han er så klar til at fiske. Det bliver så hyggeligt i dag. Ja. Og så den, hvem er det, vi får med her? Det er sgu da her. Det er sgu da, det er sgu da mini Jesper, det der. Så. Og du var over i din store hiver med gang. Har du det? Jeg har regnet meget nat. Tvivl, når jeg har helt lagt sådan noget. Ja. Og kæft for en, der har mine ømme. Det gik godt aftes, det gik helt vildt. Jeg har frit og sprøjt det. Det er i går. Helt Jesper. Kan jeg godt, eller hvad? Ja, vi har sprøjt det i går. Hvad for fanden? Hvad? Det kan være, det Blue Moon, der virker i dag. Det vil man aldrig. Ja. Jeg har ikke noget af det, jeg har prøvet, du, der har virket deres interesse. Hvad? Vi prøver den her hisse i en her. Den er sat nu goddag i farver der. Det er Dennis, dynamite, det passer til tommeltot. Kraft i mig der. Passer til tommeltot. Og det er mere, når man er ude at fiske, så er det mere at match. Au. Nå. Jeg tror sgu Knobmaster, han er fra det rigtige der. Sæt sig ned, stille og roligt. Lige få sig en øl, og så slap af. Jeg skal have en øl. Jamen for helvede, der var krog i det her. Ren, du er altid over Martin. Jesper, han ved ikke, hvad han snakker om. Ja?
Nej, jamen, det sagde han også sidste gang, vi var over og lavede demo herovre. Jeg fangede det eneste fang på, du er banan. Så, og så her. Bumsi. Jeg skal ikke længere ud end det her. Bums. Så. Næste gang de kommer, så er det bide. Der er ingen grund til at gøre en videnskab ud af det. Og så er jeg ikke lige hun op igen. Hva? Det kan du sagtens. Den der, den, ja, den tror jeg bare, de går efter. Det er helt, den vil de have. Den vil de have. Noget de vil have, så er det den. Knosmaster. Kom en ordentlig flok nu, hvis du er hurtig. Hva? Kom en ordentlig flok. Hvad er det? Oj, de... Haps, haps! Hold nu kæft, den her stime svømmer forbi, mand. Hvor sært det kommer nu. Det der, svømmer lige hen til det der... Til det filmer, de tager det, du. Det der, haps, siger den. Ej. Haps, haps, siger en af dem. Ej, den siger ikke noget. Hold kæft, den er gammel, den går der. Ja. Det er jo en ordentlig basse, der. Sort. Har du fire fisk allerede? Ja. Fandme godt. Sådan. Det var godt. Men det eneste problem, det var, at alle fire var under mål, der kom ud igen. Ja, men det er også fair nok. Det skal ikke... Det er fordi, du kan ikke lave de der 10 kilos fisk med hjem. Det er simpelthen et bøvl hver gang. Så op den anden på bordet der. Det er meget nemmere med de små. Det er Martin. Hvad fanden er jeg mistet? Jeg mistet der prop. Du har smidt mål i dig. To stænger ude og sager. Hva? To stænger ude og sager. Åh for helvede, ja. Den der fanger ingenting alligevel. Nå for helvede. Nå for helvede, der går en ordentlig flot her, du. Det er det. Du har din prop. Så, så! Hallo, nej for helvede, jeg har dig der. Skal med det, han fanger fisk af hende. Så er det der, sted du! Så sagde du ikke. Det sagde jo, de ville have den. En lille sort, du. En lille sort. Åh, nu kæft, men. Vi har net her.
Hvad var det? Det er den lille sorte base, hvor der er. Hvor var der? Ja. Jamen for satan, mand. Ah, men det var da første disk, og det var på sort, men så er mere mørkt, det er bedre. Kom nu da! Ej, hvor er det belastet, mand! Du slipper vand op! Det var dig, Nå, Jesper, kan du så fortælle os, hvor vi fanger fisk henne? Fordi at, prøv at se her, jeg slipper lige derude. Så kommer den. Nej. Lang afvis. Så kan guruen lige sidde her og hjælpe os. Sådan. Han har faktisk aldrig været. Nej, det er faktisk den bedste fisketur, vi har haft i Jesper i lang tid. Vi mangler faktisk bare lige København og stang. Ja. Det er lidt skuffende, han ikke lige har været. Ja, han skulle arbejde. Ja, nej, hvor er det vildt, mand! Nordjyde, du kan ikke få flere regn, som det der. Ja da! Nej, den er kort i siden, den der. Det kan alle se. Ja, okay, mand. For satan. Ja, og det er... Kommer du fra præsten af? På korten i siden, jo. Nå, skal vi ikke have kaffe, det? Jo, vi skal have kaffe og kage nu. Nu er jeg kæreste! Jeg sidder på kaffe, så han vidste, at han kan hjælpe dig. Godt, Eli. Hej, du har en dårlig lejr. Så den havde vejet 2 kilo, der fisk, der vi kunne den op med sammen. Så den står fedt og med den, men så vejer den 0,5 kilo. Skal du have den net, eller hvad? Vil du gerne have den net? Ja. Hvor har... Så vil du hente en, jo. Jeg lige folde mig ud. Det kan jeg ikke. Bare gør det, som du plejer. Bare smid det. Skal du net? Nej, det er ikke, men. Ja, det er nok en test, der kommer på en fisk i dag, jo. Det er da. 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 Det er Ja, det er faktisk fedt, du har fanget derovre, ikke? Ja, tillykke med. Det er med sort og kage. Hvad siger du, Jesper? Skal du have kage? Nå, nej. Ja, tak. Jeg vil have kage. Ja, godt, Jesper. Hvad er det for en sang, du lige fik af mig? Nej. Kæft, der er sgu nød af alle, men hvor er der fuglekvider på? Fuglekvider på? Målut. Er det den gamle, der siger? Moin, moin, Leute. Moin, Leute. Så! Og den er tør, den her bænk. Næsten tør. Den sagde dem ikke i hvert fald. Er den ikke det? Har du fået røv, eller hvad? Nej, for jeg får lige en jakke, så satte den på det. Jeg har lige set den her der op, der er røv, der. Vil du sidde i det ene, hvad er det? Det vil jeg ikke. Skal lige passe på kaffen her. Har du noget klar fløde? Jeg har sat længe, men der sidder her mellem jer to. Jeg har noget fløde, du kan få der. Nå, klar fløde. Nej, jeg er helst ikke til det der cremede fløde der. Jeg vil lige stille med. Så en kanelbog eller sådan noget. Ja. Skal du have en stykke? Det er ikke engang en stor, var det ikke bare en lille en? Det er en dårlig tid til at tænke her. Ja.
Åbenbart ikke, jo. Nej, den ligger bag. Der var jeg så flink i hjælp, ja, men jeg kan godt se, at jeg får ikke... Og nu prøver jeg at fange dig, dyr. Nej, bare brak. Tak for dem selv. Jeg kan kraft til mig selv godt. Tak. Jeg er også målet for meget, og det kan han ikke. Han blev skruet med en blink lige her, fordi jeg skruede her lige bagved. Og han har ikke engang noget, der bor til et roligt tissemand. Det er også fint, at han er sådan. Det var også meget pænt. Kan du også bare stille dig selv, ikke? Er din gode kære? Nej. Men hvor stor byer der er på den der? Så er det Ja, det var skam. Det var så meget godt. Men jeg tænkte, nu er det kamp. Nå! Ja, vi kan godt... skal vi ikke drikke en øl? Os tre. Vi har jo fanget det. Vi har ikke pres på det. Ej, I skal bare høre for det, hva'? Det er en øl, da. Skal have ja. Jo, vi skal have en øl, da. Det skal vi. Nej, ellers tak. Cheers, mate. Cheers. Skål, Jesper. Så. Du giver, Kasper. Du giver ikke krogen alligevel, jo. Se, to var det efter. Kom igen, det kommer da ikke! Du skal da ikke holde op med fisk! For fanden, hvad laver du? Vand da lige rundt, gik efter den igen. Du skal da holde op med det der. Det er da helt ude at skide, det her. Jo, det var. Nej, det var to. Ja, det var faktisk to, ja. Det var ikke kun én, det var to, faktisk. For det skal være værre. Ja, alle muligheder der for... Ja, kom nu. Jo, jo. Kan du overveje det? Nu, drenge. Nu har vi fået kage, nu kan vi se. Prøv, man kan fange hos okay? Ingen tak for jer, Tjernet.
Nej, du giver korten jo. Har du kort på? Det ved jeg faktisk ikke. Det er jo dyr, jeg har stjålet. Ja, det er rigtigt, men ved aldrig med dyr, om der er kort på. Jeg ved ikke, om man har saboteret den. Nej. For ligesom at være sikker. Ja. Nej. Men ser du uden krog, så er det faktisk en fisk. Ja. Det er ret imponerende. Det er fordi de her wobbler her, de er så spidse af de halen, at de kan simpelthen kroge. Ja, ja. De går direkte ud igennem munden ude i siden. Det er smart. Det er endelig kast på andet, og det er helt vildt. Manden, han de jagter den der wobber, der er helt sindssygt. Ja, men manden, han giver fanget dem. Det giver han simpelthen. Han har sagt, det er nok nu. En mindre som genudsendelse. Ja, ej. Ja, det. Ja, der er kun en ting at gøre med din massebop, at få den enkelt krog skiftet ud med en trækrog, så I får kroget dem. Men fantastisk gavn her om sommeren, altså sæt gang i de her dogen sommerødder, det kan den bare. Knobmaster, han har bare lagt sig stille og roligt ud med en fløj herhenne, hva'? Stille, da. Jeg er også lidt død i dag. Ja, det er der blevet godt igen, men altså, jeg mærker det, at vi fik fejre i går, så for alle år. Og se, du var ramt. Du var lige en sad ved en mand, der var død i går. Kom nu. Nej. Vender rundt. Og så løber vi tør for. Så løber vi tør for vand igen. For satan, mand. Den kommer også? Nej. Den var ikke interesseret. Nej, der havde den! Du bliver da ikke ved, mand! Shit, mand! Ja, det her er helt sindssygt. Der er, jeg ved ikke, om I kan se det, der er så mange fisk, de her. Jeg tror, jeg nærmest er løg. De svømmer i stimer. Ja, nå, det var så dagen, hvor jeg skulle gå her, drenge. Ja. Og hvordan gik det, Kasper? Hvor mange fik du? Et par stykker i hvert fald. Ja. To. På sådan 3-4 kilo, ikke sådan cirka? Jo, omkring. Ja. Hvad med dig, Ebbe? Jeg har 4 i bilen. Ja, sådan. 3 ører og så en guldød. Det er fandme fint, da. Nå. Ja, og jeg fik to. En på bund, og så en på en gummidyr. Snake. Ja. Og Jesper, han er med her. Spørger vi dig, hvor mange fisk fik du i dag? Og skal hvad siger du? Hvad? Han siger ikke rigtigt nu. Nej, han fik ingen, noget. Siger han. Ingen. Nå, ingen fisk. Det var da træls. Det er som så vanligt, så. Det er som det plejer at være. Vi siger tak for i dag. Og, ja. God dag derude.